På figuren ses stadierne for evolution. Naturlig selektion er en af grundene til, at evolution kan ske. For at naturlig selektion kan forekomme, skal der være noget, som fjerner de svage. Mange individer dør, som oftest er de svage, eller med andre ord, mindst tilpasset. På den måde er det kun de mest tilpassede, som overlever, og derfor vil arterne kun bestå af dem, som kan overleve de helt specifikke levevilkår. Grunden til, at en art kan have så mange forskellige individer, skyldes mutation, som er en ændring i arvemassen. Det er derfor, at der kan være tilpassede individer og mindre tilpassede individer, også kaldet variation. Hvis der derfor er sket mutation for nogle af individerne, vil der være variation blandt individerne. Jeg vil snakke lidt om, hvordan det kommer til udtryk, at grønlandshvalen før har været landlevende. Selvom disse dyr umiddelbart på deres kropsbygning så ud til at være landlevende dyr, ses det på deres knoglestruktur, at de brugte en stor del af deres tid på lavere vand, hvor de skaffede deres føde. Øreknoglen afslører også, at disse dyr allerede var begyndt at udvikle evnen til at retningsbestemme lyde under vandet. Efter millioner af år, der udviklede Parkicetus, som I kan se her, sig til Rumpeltus. Benene er her forkortet, og der er udviklet store svømmefødder på både for- og bagben. Rygsøjlen afslører også, at svømmebevægelsen allerede var en op- og nedbevægelse. Halen den er lang, og den er spinkel, og har på dette tidspunkt i udviklingen ikke kun bære en halefin endnu, som så senere er udviklet. Hos Ambeketlus tyder meget på, at de faktisk har fanget deres bytte i havet. Som det vil ses på figuren herunder, har man fundet spor af knogler fra ben hos urhvalerne, hos de moderne urhvaler, som ligger under huden, og derfor ikke længere er i takt med resten af skelettet. Jeg vil snakke lidt om Darwins evolutionsteori i forhold til grønlandshvalen. Grønlandshvalens oprindelse og artsudvikling kan kædes sammen med de geologiske forandringer i jordens historie. For ca. 35 millioner år siden løsred Sydamerika sig fra Tasmanien, også fra Antarktis. Derved opstod der en havstrøm omkring Antarktis, og den antarktiske iskappe blev dannet, og det globale klima blev drastisk koldere. Vi kan altså gå ud fra, at det er nogle miljøfaktorer, der spiller ind. Vi kan også gå ud fra, at der var konkurrence mellem de landlevende pattedyr i forhold til føde, og den her konkurrence indgik Parkicetus altså i. Derfor begyndte man at finde føde ved vandkanten. Efter millioner år, der udviklede Parkicetus til Ambeketlus, hvor Ambeketlus herefter kunne fange mere og mere føde i vandet. Ud fra Darwins evolutionsteori ses det derfor, at Parkicetus, som begyndte at føde fra landlevende dyr, overlevede, og derved blev de urhvaler, som ikke er føde fra vandkanten, selekteret fra. Urhvalerne har altså tilpasset sig det nye miljø, som så er vandkanten. Urhvalerne hørte derfor til blandt en lille håndfuld pattedyr, som omstillede deres jordiske krop til at kunne sanse, spise, bevæge sig og parre sig under vand. Ambeketlus udviklede sig derfra til at blive mere og mere hvallignende til den hval, vi altså kender i dag. Det er forekommet ved mutationer, som har overlevet grundet bedre tilpasning, og derfor har videreført de gældende alleler for mutationen. Ud fra Lamarcks evolutionsteori vil urhvalerne altså have ønsket tilstrækkeligt nok at kunne leve vand, og derved udvikle evner til at kunne trække vejret, finde føde og udvikle svømmehud. På den måde vil de favoriserede karakterer videregives til næste generation, og efter tid vil hvalen have udviklet sig til et vanddyr. Nu skal jeg fortælle lidt om birkemåleren Biston betularia. Og den har fået en mutation ifølge industrialiseringen, som gør, at den er blevet sort for, at den kan overleve. Den findes faktisk i både hvid og sort, men det er alt afhængigt af, hvor det er, den lever. Den er sort de steder, hvor birketræerne er blevet mørke grundet forurening, hvor den så er hvid de steder, hvor der ikke er blevet forurenet. Den er muteret for, at den kan overleve i de miljøer, hvor birketræerne er blevet mørke, så den ikke bliver spist af prædatorer, som f.eks. fugle og frøer. Forklaring på, at vi ved, at evolution finder sted, er fordi, at de startede med at være hvide, men så kom industrialiseringen og fjernede de hvide træer, som gjorde, at de hvide var nødt til at finde et nyt sted at bo. Det var på mørke træer, de bosatte sig, som gjorde, at de var meget mere sårbare over for rovdyr. Det medførte, at de hvide blev spist, og selektionen så fandt sted. Det resulterede i, at de sorte birkemål overlevede, og nu er en sort art.